Hvad er det, et lukket spil, eller kan alle være med? Jeg giver sgu en omgang. Kan vi få tre øl hernede? Smager også. Jeg hedder Carlsen. Peter Carlsen. Men alle kalder mig Bill. Slykke mig ned. For to. For seks. Kommer I så tit her? Maja. Man fatter aldrig, hvor uheldig man er, før det rammer dig hårdt i fjeset. En 22-årig mand ligger nu på intensivafdelingen, efter han i går aftes blev overfaldet af en eller flere ukendte gerningsmænd. Politiet modtager gerne henvendelser fra folk, der har kendskab til sagen. De pårørende er underrettet. Du bør tænke dig godt om, når du går udenfor. Jeg ved sgu aldrig, hvornår man møder et sindssygt svin med et brækjern. Hvad er jer, der har en lighter? Jeg har en bror, som jeg vil gå igennem ild og vand for. Gør alt for ham. En gang til hans fødselsdag gav jeg ham en lighter med en indgravering. Brødre gennem ild og vand. Bill.